skal lige ud af det her grønthed. Det er sådan noget spælknødder og køber. Vi skal have noget slik. Kom. Prøv, nu skal I altså gå på. Far, må vi gerne få noget økonomisk mel? Noget hvad? Noget logisk mel. Noget logisk mel? Nej, jamen nej. Lyst sandwichbrød, det er fint. Der er ingen kerner i. Der er kildevand her. Kildevand? Nej. Nej, nej. Nej, vi skal ikke have kildevand. Ej, nu skal I simpelthen tige stille. Skyer. Og hvis I er bange for hende Dorte, så skal I bare tage den med ro. Rufras. Og se her, er der sådan noget, der er formet som Star Wars. Små bitte portioner, så er det nemt at finde ud af, hvor meget I skal have. Der står energi der. Coco Pops. Jamen, hvad er det her? Så samler man kort, eller hvad? Vi samler på dem. Det er fint. Det er super. Vi begynder at samle nu. Det skal være klorbladet. Har vi sådan noget, så det er lækkert blødt? Ja, en taske med en nære på. Det hedder ikke nære, det hedder... Det hedder nære. Okay. Hedder det ikke nære? Hun er sort. Ja, men hun kommer bare fra et udlandet. Ja, det gør hun. Kan vi ikke bede om de der danske? Skal hun ikke komme her og gøre? Vi skal også huske at tomater. Tomater? Ja. Hej, prøv at se her. Her er for eksempel jordbær. Tag lige en pose. Her er jordbær. Så tager jeg nogle jordbær, ikke? Vi skal have noget slik, det er onsdag. Og se der. Sådan. Om der er frugt i det hele. Så der er frugt i det der? Ja, der er frugt i det der. Jamen det kan du se. Ellers kan det jo ikke lave en rød farve, vel? Det er godt. Sådan. De er så sure. Super. Hvad siger du? Nej, det er lige meget. Det er sundt for maven. Man skal have noget surt ned, fordi så kan man klare mere sødt. Jeg vil ikke have noget. Vilum, nu kommer du herover og tager Vilum, nogle bananer. Der er sådan noget skum ting indeni. Prøv her, nu skal du komme herover og tage de bananer. Prøv at jeg gider ikke diskutere det. Og du kan også tage en frø, så tager du en til ham. Så her, nu skal du komme her. Jeg vil ikke have en. Jo, nu skal jeg tage de røde, for der er frugt i. Har vi ikke lidt meget slik nu? Nej, vi har ikke meget slik nu. Hold nu op. Personligt, hvis jeg skal... Lad være med at veje det. Det er jo lige meget, hvad det koster, ikke også? Prøv, du skal ikke tage det der sukkerfri. Prøv, lad være. Lad være. Læg den op igen. Læg den op igen. Vil du lægge den op igen? Nej. Vil du hjem nu? Du vil ikke hjem nu, vel? Nej. Godt. Far, der bestemmer, hvornår man laver video, og nu laver vi video. Fars face vil være lidt vigtigere end jeres liv, ikke? For nu tager vi det her, de her to sukkerfri op igen. Jeg vil ikke have... Nej. Nej. Jo. Jeg skal trykke der, ikke også? Der står tryk i det kendt. Hvad fanden lærer I skolen? Sådan. Og yes. Super. Alt muligt. Ja, det gik da bare ikke så godt lige der, hva'? Der er ikke sukker, ordentlig sukker i. Du skal vælge noget, hvor der er energi i. Faktisk skal vi lige have en kost. Der har vi lyst. Ja, fordi vi skal... Jeg tror ikke, jeg har fejret foran jer i flere dage. Skal du ikke have nogle lakridspiber? Sådan der. Nej, ikke de gule. Jeg plejer alle her. Jamen, du skal have de gule. Jeg gider ikke den her farve. Kan du så ikke tage en pakke af det? Jo. Vi mangler faktisk de der lasagne... Nej. Det gør vi så ikke. Vi køber bare pizza. Rusnack, havsalt, hørfrø. Nej, det må du ikke. Du kan få sådan en her med bacon. Jamen sådan er det. Jeg er overhovedet ikke sur, jeg synes bare, vi skal jo lære at købe ind, ikke? Vi skal ikke få den her til aften. Vi skal ikke have fiskefilet, det er fisk. Nu går du herover, så bliver du her, ikke også? Ja, hvor vil du hen? Jeg aner ikke, hvor vil du hen. Jeg er også pisse ligeglad. Det kan være, han er gået. Mild karrysovs, det er lige til børn. Hvor fanden er Vilum nu henne? Hvis ikke han kommer nu, så kører vi uden ham. Må jeg kære på det? Ja, pegede du ikke på det? Jeg har. Så må du gerne på det. Den der. Har du peget på det? Ja. Så får du den. Jeg tror ikke, de har noget fodbold, men vi kan klage til ham, der har butikken. Hvor fanden er den lille snot nu? Jeg har ikke set ham. Nej. Far, jeg ser på en anden. Så find ham. Yes. Den er super. Det er sådan en, hvor man kan lege, at man stikker folk ned. Okay. Ja, den er skidesjov. Hvad kan du lære? Peter Lundin for eksempel har sikkert haft en, ja? Vi skal lige have noget marabu. Ja, tag den. Nej, det kan han godt. Du bliver nødt til også at kunne noget. Ellers er der ingen grund til at have dig. Kom så. Jamen så tag den. Hun kan jo åbenbart ingenting. Vi skal lige have samlet for at gå hen til Malte.
Er det det, det er det, man... Det er det, man får. Man får ikke, hvad man får. Ja, på beløbet. Nå, vi fik kun 7. Willum, vi fik 7 samlekort, ikke også? Men det er kun Malte, der skal have dem, for du kunne ikke bære den her. Hvorfor? Hvis man er stærk og kan bære noget, så kan man godt få samlekort. Jeg kan godt nogen ting, far. Jeg kan danse, og jeg kan... Det er jo ikke en værdi, vel, ude i samfundet. Kære Dorte. Med H. Vi vil gerne have lov til at være selv, når vi handler i brugsen, også selvom vi tærer os fuldstændig vanvittigt, okay? Frihed til forskellighed. Du.